Hej. Vi har købt noget nyt, vi skal smage det, ikke? Kan du fortælle, hvad vi har købt? Vi har købt en Dubai-chokolade med fra normal af. Og Et Dubai-chokolade drik. Ja. Ja. Og den skal vi prøve af. Hælder du op? Åbner du den? Nej, jeg kan ikke finde ud af det. Det er meget grønt. Det dufter dejligt. Skål. Skål. Det dufter ikke godt. Er det godt? Nej. Hvad vil du give den i karakter? 0 ud af 10. 0 ud af 10, okay. Tak fordi I så med. Husk at subscribe.